Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video. Og det her er min første series nogensinde. Og god spawn. Og jeg håber I kommer til at kunne lide den her video. Og fordi jeg har 2 goals lige nu. En village. Men jeg har 2 goals i dag. Først så skal vi bygge en starterhus. Og så skal vi have bygget en lille farm, som vi kan få mad. Og lad os se, hvad der er i den her village. Vi ses når jeg har lige fundet en blacksmith. Lad os se, hvad der er i. Wow! Iron! Nu har jeg ammo. Og brød. Yay! Nå, men der er 2. Lad os se, hvad der er i. Yay. Er det sjældent, at... Wow. Er det sjældent, at der er 2 blacksmiths i en village? Fordi det ved jeg ikke. Okay. Nå, men vi ses, når jeg har lootet hele villagen. Okay, nu er jeg færdig med at loote villagen. Og jeg tror, det taget mig et helt minut eller et kvarter, jeg ved det ikke. Ja. Her er alt det, jeg har fundet. Ja, det er meget. Nå, men lad os finde en sted at bo. Yay. Det er godt nok. Ikke hvad det her. Men hvis jeg ikke har sagt det her allerede, så please like and subscribe til mine videoer. Det her nye kanal. Jeg er en ny lille YouTuber. Og ja, jeg prøver bare at lave gode videoer til jer alle. Og jackpot! Lad os se, hvad der er derhen. Yay! Nå, men her er vi. Lad os se. Guld, æble. Det er faktisk ret godt. Men ja, det stadig er sådan, ja. Nå, men lad os se, om jeg kan finde en god sted at bo. Nå, men det er en med village. Hvordan vil jeg engang gå så langt væk? Ses derhen. Nu er jeg her, og ja. Mere brød. Yeah. Det her kommer til at tage for evigt. Ved du hvad? Jeg har slet af mine planer. Jeg har ikke rigtig brug for mad endnu. Og jeg tror, at jeg ikke kommer til at bygge en hus i denne episode. Men jeg kan godt tage 2 senge. Jeg ligger. Når man vil ses efter jeg lootede den her video og lootede den her village. Når man vil se. Guys, jeg døde slet ikke en gang, så jeg prøvede at drikke. Fancy balls.
skal jeg så derhen, inden alt min stof de spawner. Jeg skulle ikke have prøvet det. Prøv at se, man kan se det. Og med den derhen. Den er en god. Kom her, Luti, Lut. Kom så, jeg vil ikke have han dræbte mig i et slag. Okay, det var ret irriterende. Nu skal jeg bare have alle mine ting. Fancy pants, which make you over here. Det har jeg noget til. Men hvis I er ny til min kanal, eller min kanal er rent faktisk bare ny, men engang havde jeg en kanal, som der hed Kiki 1, 2, 3, 4D. Jeg havde mange videoer derpå. Sådan bare lige mange. Og den kanal eksploderede-agtigt. Ja. Nå, men jeg kommer ikke til at bygge mit hus i den her video. Så jeg bliver nødt til at gøre den her video forkortet. Ja. Så jeg håber I kan lide videoen, og ja. Like and subscribe for en mere episode. Der kommer jeg ikke lade til at gøre dem der 2 goals, eller bare den ene. Nå, men vi ses, hej!